Vi står her i Penang, yeah, i Malaysia, og vi er i en af de kinesiske bydele, hvor der er en lang vej hen, og man har huset ude til siden. Som vi ser, så er det bygget et træ. Vi står faktisk på vandet. Der brinder det. De kommer til i 1786 og begyndte at bygge Penang op som en freeport. Så kom der kinesiske immigranter til, og briterne lavede den ene fejltagelse, at de sagde, at hvis man bygger inde på land, så skulle man betale skat, men de nævnte ikke noget om havet. Så derfor så begyndte kineserne at bygge husene ude på vandet i stedet for. Og det gik der sådan 10 år med, indtil briterne fandt ud af, at de lavede en fejltagelse, så derfor så skulle man så også betale skat for at bo herude. Men de penge, som man så havde sparet i de 10 år, der brugte man så til at betale land inde på selve øen, altså inde i Georgetown, som vi står i. Og selve Georgetown er med på UNESCO verdensarvslisten fra 2006. Så vejen her, det er jo alle sammen bygget i træ, og vejen her, den er vedligeholdt af den lokale regering her, den lokale kommune. Og det er ikke billigt. Træ er meget, meget dyrt herude. Det er 30 gange så dyrt som at bygge i mursten. Men sådan en kinesisk bydel som den her, den er ejet af familie, som hedder Chu. Og hvis man ikke hedder Chu til navn der, så kan man ikke bo i de huse her. Men de huse her, de er meget gamle og er meget godt vedligeholdt. Men det er en af de ting, man kan se, når man er på byrundtur her i Georgetown på Penang i Malaysia.